Ja, det er meget. Det er noget video. Filmer terrassen. Jeg filmer flere riatter rundt omkring. Privat bolig. 800 riatter i Marrakesh. Way too many, sagde hun, vores landlady. Her. Ikke en nærliggende kirke. Det er en anden en. Vild luksus her. Hun lagde ud med 150 euro for dobbeltværelse. Men der er overkapacitet ikke efter den finanskrisen, fordi den har sådan set ikke ramt Marokko. Men terrorbomben sidste år, 2011, i Marrakesh, på den franske café. Og inden da, det arabiske forår har fået folk til at frygte at komme til Nordafrika i det hele taget, inklusive Marokko. Selvom der ikke er nogen, eller revolutions. Der er ikke rigtig nogen revolutionsbølge her. De er meget glade for kongen. Marokko har også altid været det mest tolerante land, hvad angår jøder og andre folkeslag. Swimmingpool opvarmet. Skal vi ned i eftermiddag. Efter frokost. -1 i København. Her i dag, hvad er det i dag? 5., 6., 7., 8. Nej, 12. februar. Og her, riatten, eller den indre gård, som er en riat, som ligesom giver navn til de her gæsthuse. Så har indehaveren, franske Isabel, sin egen lille lejlighed der. Og så er der 5 værelser i alt. Købte 3 huse, som hun har slået sammen. Og fået bygget alt det her. Umiddelbart troede jeg, at den her gård var original. Det er den ikke engang. Hun har fået bygget det hele. Håndværkerne er dygtige til træarbejde. Murarbejde også. Det koster ikke så meget. 10 euro om dagen.